Ham har vi faktisk allerede snakket lidt om, fordi han er indehaveren af hele 5 The Voice-priser. Og han er faktisk også nomineret igen i år, så han kan godt løbe afsted med den 6. Han synger virkelig godt. Han er virkelig lækker. Han er virkelig sjov og sympatisk, så i virkeligheden irriterende perfekt. Og så har han også været verden til Sula Awards, så jeg er ret sikker på, at han står derude lige nu og dømmer vores verdensevne super meget. Det er super nervøst. Og som Julie hun også sagde lige før, så er det fedt, at corona ikke har så meget påvirkning på vores liv mere. Jeg skulle interviewe ham, der skal optræde nu, midt under corona, over en telefon. Det har sin ulemper, meget få fordele. Midt under interviewet vælger hans kone at blende en grøntsagssmoothie, som giver noget meget interessant rappe-content. Så Christoffer, vi har ikke nogen grøntsagsblender, der kan bestyre lige nu, og du må meget gerne komme på scenen. Tak. Det første nummer, vi gerne vil spille her, det er ikke bare en af mine personlige favoritter. Det er også, hold nu fast, det mest spillede nummer på dansk radio sidste år. Og det er ikke noget, der som sådan har noget med noget at gøre. Det er bare noget meget lidt for nemt. Hvis man ikke har hørt det, så har man i hvert fald hørt for lidt The Voice. Det er helt klart. Jeg hedder Ghost. Oh,
god.